inden jeg startede med at træne, var sådan meget teenage-plade-agtigt med at hænge ud med sine venner og spille computer. Der var det meget sådan ufokuseret liv, og jeg kunne ikke have været mere ligeglad med at gå i 8. og 9. klasse. Først og fremmest var det min mor, der på baggrund af, at hun vidste, at jeg havde en eller anden form for interesse for det, fandt et link, hvor hun vidste, Thomas, du kan tage herud til det her specifikke sted, der vil være noget undervisning. Og så var det selvfølgelig de her folk, som jeg kom ud til, som der var dem, der introducerede det til mig rigtigt. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig bare. Jeg vil bare gerne være her og spise is sammen med dig. Goddag, jeg hedder Louis, og jeg står på en eller anden måde for træning, men jeg har en hel masse gæster i dag, så det er super fedt. Det har været lille 16-årig, 17-årig Thomas, skin og ben, helt grå i ansigtet, blive anerkendt for hans tilstedeværelse, hans commitment til den træning, som man kan udføre. Han kommer til alting, han har lyst til at være med. Og så blive en del af de her folk, som man havde set som sine rollemodeller eller sine idoler. Puste vejret ud. Puste. Ind ud. Easy. Jeg tror, at det, der fangede mig mest ved parkour, først og fremmest været det bevægelige i det, ikke? Og prøv at slappe af, når du gør det her. Godt. Så bare en mere gang, fordi det er så nice. Der er i hvert fald 2 elementer, der er allervigtigst. Det er selvfølgelig bevægelsen i sig selv. Jeg har været glad for altid at lave noget, så det at bevæge sig på få en ny motivation for at bevæge sig, var meget, meget, meget vigtigt for mig. Men så helt klart også det der med, at den der anerkendelse, der kom fra de her 2 undervisere og fra andre folk på det hold, jeg var på. Så relationer og det sociale i parkour er formentlig faktisk noget af det allervigtigste, der er i parkour for mig. Og der er i hvert fald en af tingene, som der ligger meget op af hele den tilgang til træning, som jeg har haft siden starten, grundet de mennesker, som der ligesom introducerede mig til parkouren og givet videre. Det er meget det her med, at træning er ikke nødvendigvis bare at træning. Det er ikke bare noget, du gør, men at træning og dit træningsliv, det bliver en del af dig selv. Du skal lave din monkey mindre. Du skal bare lave den rigtig lille. Sådan, så du virkelig kan lande og trække herfra. Jeg har kendt Thomas, siden jeg startede på Gerlev Idrætshøjskole i foråret i 2010. Og jeg kender ham lidt bedre i dag, end jeg gjorde første gang, jeg mødte ham. Han er blevet noget mere moden i det, men på en god Thomas-agtig måde. Hvis ens pleje bliver for lang, så bliver det sådan... Ja. Det er sådan med Thomas, at hvis Thomas siger, at man godt kan noget, selvom man ikke selv tror, man godt kan det, så ved man, at hvis Thomas har sagt det, så kan man godt. Skal du lige lave en springgainer for mig, så laver jeg en bagefter. I dag, der bruger jeg det, som jeg har formået mig at tillægge mit liv igennem parkour-træning og brugt det som det her fundament og ligesom reflektere med alt, hvad jeg har lært igennem at rejse verden rundt og udføre parkour. Så jeg står helt klart et sted, hvor at fysisk aktivitet, sundhed, respekt og det er ikke kun at være den person i samfundet, der render rundt med et lille spejl ned foran øjnene, ikke? Og kun tænker på, hvad det er, jeg vil gøre, men sørg for også at tænke på, at der er andre til stede. Jeg bruger stadigvæk parkour som mit sprog om 10 år. Jeg håber på at være en talsmand for, hvordan den internationale parkourscene kan inkludere sundhed som et af aspekterne til en bedre tilgang til træning. Ikke at jeg siger, at jeg kommer med en sandhed, men jeg i hvert fald kommer med et aspekt, hvor der er et fokus på sundhed, og håber på, at det kan blive modtaget på en eller anden måde.